Der er fundet to af vores video. Er det der vores video? Ja, det tror jeg nok lige der. Så er ikke nok med det. Så er der også den der. Det kan ikke blive bedre. Så gå lige ind og find Thomsen. Søs, mand. Det er fedt. Husk at gå ind og følge ham her. Og som der står her. Frederik Thomsen. På vores skole. Og hvis I gerne vil have det, skynd jer at abonnere. Så skynd jer at abonnere og like og subscribe. 100 abonnenter, så er vi oppe på skolen i 24 timer. Hvis vi får 100 abonnenter, så får vi vores bros og vores skole til at reklamere for os. Den bliver vild, så husk det. Vi slutter lige af med et klip af Fortnite.